Godmorgen fra dag 24. Jeg er gået meget tidligt, og nu har jeg gået en time, og det har pisseregnet i hele den time. Og jeg er gået opad, og nu er jeg kommet op til sne. Det sneer heroppe. Og det er helt vildt tåget. Så nu glæder jeg mig bare lidt til solen står op, eller solen. Det er så tåget. Til lyset kommer frem, til det bliver lyst. Så tror jeg faktisk, det er rigtig flot. Jeg har lige drukket kaffe i Obrero og fået morgenmad, og det er mega koldt. Jeg har nærmest alt mit tøj på. Det er 0 grader og småregner, så det er bare helt vildt koldt. Det er sådan præcis de samme vibes, som når man er på skiferie, det her. Det er helt vildt. Man sveder, det er helt vildt hårdt, og man kommer op, og så er der en bar, og ja, det er altså også lidt. Og nu skal jeg ind og have kaffe herinde. Det er ikke meget, jeg kan filme i øjeblikket, når det regner hele tiden. Min telefon den drukner simpelthen. Så ja, lige nu der er der 2 kilometer tilbage til Tre Castella, hvor jeg skal sove. Og ja, jeg går igennem sådan nogle bitte små landsbyer. Vi ser alle sammen sådan her ud. Det er imponerende, at vi stadig kan kende hinanden. Jeg gik forbi nogle mænd lige før, og de sagde, hey, dine makker. Okay, måske er det bare lukket. Jeg er så våd og kold og træt og udmattet, og nu er jeg lige kommet til det her. Her skal jeg sove nat. Sammen med Camilla og Tardes. Og jeg er den værste, der kommer, så nu skal jeg i bad. Amen altså, hvor ser det godt ud. Hey Chris. I go for cooking.